Tandlægerne i Centrum er en tandklinik, hvor dygtige og erfarne tandlæger udfører alle former for tandbehandling. Vi tager udgangspunkt i dine ønsker og behov og lægger vægt på, at behandlingen er omsorgsfuld, smertefri og grundig. Og du kan altid forvente seriøs og individuel behandling. Tandlægerne i Centrum står for en faglig kompetent tandbehandling, der hjælper med at holde dine tænder sunde og stærke livet igennem. Alt vores personale er veluddannet og er løbende på kurser for at sikre, at de hele tiden er godt orienteret og velfunderet. Vi er et professionelt positivt team, som tilbyder forskellige behandlinger, blandt andet kirurgi, implantater, broer, kroner, rodbehandling, tandpleje og almindelig tandbehandling. Vi har en kirurg ansat på klinikken og foretager herved selv operative indgreb samt store og små implantatbehandlinger. Vi sørger altid for, at der er en god dialog, og at undersøgelser og behandling sker i det tempo, som patienten ønsker. Det er med til at skabe ro og tryghed omkring tandlægebesøget. Kontakt os for en aftale om tandeftersyn, eller læs mere på vores hjemmeside om tilbud og behandlinger. Du er også meget velkommen til at ringe til os på telefon 44 97 10 25. Vi glæder os til at se dig.